Basketligaen på Fancy præsenteres i samarbejde med NordicBasketball.com. Bliver lidt bange her også, fik S. Davis for at afslutte med Michel Lyvefor omkring sig. Og I godt taget af David Evgeni. Ej, det er rigtig godt lagt i det der. Åh, Michel Lyvefor meget fri. And one for Morten Salert. 30 point på tavlen de næste 3 minutter, de to hold til sammen. Og Evgeni her. Og I godt skud, Evgeni. Ja, det må man sige. Prøver altså at hoppe endnu et turnover her for Deshawn Stevens. Ja, og igen. Igen er det altså veteren, der stjæler bolden, ikke? Øj, skud lige i ansigtet på Darko Jukic. Præcis, og, men det er nu... Ja, han har været rigtig aktiv her. Det har han. Her. Øj, og så har Darko Jukic helt fri ned i feltet. Ja, han er godt taget af Deshawn. Men... Også med en Deshawn Stevens omringet her, hårde spillere. Ja, præcis, ikke? Den skal i. Øj, Geo, alt for nemt at læse her. Øj, det er sådan, Stevens kommer op og får dunket her. Men igen, Horsens er altså, de er mange mand i feltet, når der kommer de her bakken drives. Michel Liu får den spillet frem til Ryan Evans, der kommer op og dunker. Igen lidt et forseret skud her fra QJ Petersen. Ja, nu giver bolden ind til veteren, ikke? Han bliver dækket. Og så ind til... Øj, Dan Mortensen! Endnu et blok til ham. Hallo? Så det kan godt være, han ikke har ramt udefra, men han har da blokeret alle Horsens-spillerne. Øj, og så har han den inden på offensiv rebound. Sådan, Daniel Mortensen. Men jeg synes også, at det Horsens har været gode til i alle deres møder med Bakken Bærs i denne sæson. Det har været at gøre det til en uskøn. Der kom virkelig langt ind til kurven. Og i Gens Davis til kurven han her. Han runder også fri. Hold da op. Ja. Altså, super god afslutning på kampen her. Det er sådan noget, nu har Lukas Varga ikke monster meget hår. Men det er sådan noget, man kan få grå hår ja, af. Præcis. Det er altså... Michel Liouf. Så kløver han 9. Det er Sean Stevens går bare på kroppen af Richmond Adeleguzo. Nu skal man have et stop af Horsen. Han har spillet rigtig godt forsvar i 20 sekunder, og så lader man det. Så kommer der lige sådan et skud her for Tyler Longway. Ja, og så lader... Men det er jo også synd for Horsens det her, altså at de ikke bliver belønnet for deres gode forsvar. Ja, til gengæld er Fjern i den anden vej. Nej, sådan. Men jeg... Øj, og så er turnover her for Darbo. Ja, godt i Callison, og så skal vi op og flyve. Øj, og det er det, vi har i! Så det er jo meget stærkt. Og en lidt forceret afslutning nu her. Nu kommer han igen. Ja, jeg kommer her. Lige præcis. Og det er Fjerni brandvarm lige nu. Ja, og i samme om. Ja, det kan godt være. Det kan også godt være, han lige skulle lære basketligaen at kende. Ja. Det har vi set før med... Godt taget vætteren. Ja, godt af vætteren, det der. Ja, det er en afgørende fase i kampen her, føler jeg. Og så 3 point til Rungby. Bang. Kommer der, ja. Arh, han er god for i Rungby i dag. Ja, han har virkelig, virkelig været god. Han har steppet op her. Gates Davis var en bane halvdelen. Gates Davis! Vætteren, der tænker gerne vil skyde den her enorme Michel Liouf. Øj, gode hænder fra Michel Liouf. Ud til Rungby i hjørnet. Endnu en fra Frederik Rungby! Frederik Rungby! Ja, men det går altså, nu går det altså stærkt den vej Rungby. Ja, Rungby. Fuld galop. Fuld galop for Rungby. Øj! Så får vi, nej. Gates Davis kommer her. Hvis han ikke rammer. Øj, og der gør han. Okay, det gør han. Så er de okay. Altså op med 11. Så igen, Rungby er bedre til basket her. Det er Fjerni for hjørnet. Lukker kampen, tror jeg, det er jo altså... Ej, i hvert fald... Op 16 nu her. Ja, det er i hvert fald noget af 5. point i kampen. Det er altså en kølig måde at sætte den på, det er... Men de er rystet lige nu bakken der til Richmond til kurven. Nu er der 10 sekunder på skuduret. Det skal man altså passe på med, fordi 5 minutter er meget lang tid i basket. Rungby! Endnu en! Så skal der i hvert fald en, der er meget fri, hvis han afleverer. Så er Longway 3'er her. Den sætter han. Så er det 9 point. Så er det på 9 point, ja. Panik fra Horsens. 7 point her, en hurtig 3'er. Så skal de passe på i Horsens lejr. Okay, vi kan også tage en 2. Og der er en fejl her. Kommer altså... dem smider han væk her! Oj, Charles Carlison. Oj, Tyler Longway med 3 point. Tilbage! Han rammer den! Horsens lige siger, at Darko han rammer en 3'er. Okay, never mind. QJ starter med en N1. Og egentlig efter man føler, at de sådan havde givet lidt op, ikke?
Vedran i hjørnet. Ej, det er gølligt. Ja, udligner Vedran. Ligesom skud. Det synes jeg faktisk, altså, fair nok. Åh, Michel Liu pakker! Fuldstændig Frederik Ungby. Talongo har den anden vej. Oj, bliver pakket den anden vej. Hold nu. Man kan også godt se, der er en nerve, altså. Ja, for fanden. Det er jo helt... Hvad laver han? Callison. 3 point! Nej. Hvad laver han? Jeg kan få Callison med 3 point. Ja. Brænder. De får rebounden. Evgeni skal skyde. Det kommer her. Det kommer der, det er Evgeni. Vedran. 3 point. Godt blokket af Darko Jukic. 105